Men han snakker heldigvis ikke i anden gradsligninger. Nej. Med et ganske glimrende fodboldstrøm. Ja, det ved jeg også godt, at mindre kan gøre det. 40 point. Han er lige så stor og lige så stærk. Og viser i hvert fald også vågemod i situationen før. Med hovedet forrest. Ind i en hovedstødsduel. Uden beskyttelse for Smalstrup. Til gengæld er det meget vigtigt for Fredericia, der ligger i bunden og inden i dag kun lige over stregen, som det... Og den tabte de. Og så var Næstved lige pludselig tilbage i håbet. Og derfor vigtigt for Fredericia. Løser nordmanden fint. Han har en god teknik for sin store størrelse. Han får det så ikke fuldt helt til dørs i den her ombæring. Meget stolt af at se en stor fremtid i. Det er der også nogle klubber, ved jeg, som ikke hedder Vejle Boldklub, har nogle noget større adresser, der synes, han kan gå ind og blive. Han er en, der misses. Og videre til Favodov, Yue Xing, den kinesiske bak, Gael Ongdua, William Mordale. Og resten af kampen? Det kommer ikke til at betyde noget. Det er Kasper Caffin går ind og fylde den plads ud, og de roller, som Mads har. Han tager hans standardsituation, og det kommer ikke til at betyde stort for os. Tak skal du have. Og så vil der jo nok være delte meninger om, hvorvidt Kasper Poulsen har de samme kvaliteter på bolden, som Mads Schaefer Bach har. Men det er der for et par sæsoner siden at komme her til Hobro. Blandt andet blev han matchvinder her på banen i oktober mod netop Vejle. Frispark til Ongdua i duellen med Brix Damborg. Dusa vil rigtig gerne køre tæt på modstanders fødder. Chris Johansen. Jørgen Koblin. Første gang til Bayern, der bliver imødegået af Memia. God rolle. De scouter på nogle markeder, som de er helt alene om. Ja. Men jeg var sådan lidt lunken ved det i starten, jeg synes. Det her med at sidde ved bære. For to udskiftninger med skader. Det er grov behandling, sådan fra skæbnens side af Thomas Dommersberg. Men hurtige igangsætninger igen, direkte spil. Ron Sosa, Gael Ongdua. Det er virkelig en fornøjelse at se på. Simon Nahl over en 3-0 på udebane mod Fremad Amager AB på 2-0 mod Helsingør. Det flasker sig for de spændingsafhængige, blandt andet dig, i forhold til bundkamp. Rask er ikke mere medtaget, end han tør at gå ud og gå til den bold. Og sparker den risikabel væk, Bram. Nå, okay. Den taber han også. Der er lige en producer, der synes. Ja, det er fornemt. Super. Fik du den? Jeg er Næstved nu med en bedre målscore end Skive. Ja, det er helt vildt. Ja, og Bayern, så er det i stedet Vejle, der har mulighed for måske at række ud efter, hvad de egentlig har fortjent, baseret på store dele af en første halvleg. Og de har været ovenpå. Favodov, Vinicius, får bolden under kontrol, Gael Ongdua, dybt til Favodov, der strækker sig alt, han kan. Kun er 3 på point ned til Næstved. Sådan som de lige nu er foran i deres kamp. Det skal vi nok holde jer i hånden med resten af kampen. Selvom Vejle egentlig har haft rigtig meget fint spil og optræk til muligheder. Omvendt kan vi kun lade os gå. På Dynamo Kievs ungdomsakademi. Dog uden at få kampe overhovedet fra første holdet. Han er på lån i Vejle i det her forår. Fra en anden på Vejlenserne og siger, at de individuelt er navn for navn. Så er der stadig noget kommunikationsknas.
Ja, og det tager nok mere end et år at få løst. Nej, han ryster på hovedet. Chris Johansen kommer ud med samme tilgang til kroppen, så er det helt fint. Det er blandt andet det, der foregår i Gladsaxe, hvor AB er foran 2-1 mod Helsingør. Ganske overraskende. Og det, der foregår i Hjørring, hvor Vendsyssel er foran 2-0 mod Skive. Totalerne holder kun lige akkurat ved nummer 3. 1 point foran Helsingør, der således glider ud af top 3. Førstepladsen giver direkte kvalifikation til Alka Superligaen. Og altså det her var virkelig runden, hvor de kunne sætte Skive nærmest, ikke skakmat, men virkelig kunne få dem sat under stregen for første gang i rigtig lang tid. Jeg sad og regnede lidt på tidligere i dag, at i de fire år, hvor første division eller Nordic Bet League kommer, at de ikke står rigtigt. Ja, og ikke får forsvarsspilleren til at stå rigtigt. Ja. Nu sætter tribunen af, hvor vi sidder, der er uenige. Så havde de ikke ført kamp i dag og ført ligaen med så mange point på brug, så vil jeg tro, at de var ved at få en oprykningsblokering, fordi de skyder ikke mange mil. Højst mærkværdigt selvmål af Jesper Rask, der overhovedet ikke var den målmand, vi kender ham for i dag, i det forår 2014. I tabte en kamp, så taber de også den her. Altså, det her bliver jo ikke ved med at gå godt. Og Vejle klemmer på. Og nok det er de to hold lige nu, der har mest brug for de tre point, sådan som tingene står øjeblikkeligt. Noget af det vil jeg rose Thomas Berg for, at de har løsnet håndbremsen og kommet langt bedre derudad. Ganong Dua rester sig fri af Bob Bayern. Han har et fint drev og muligheder for at sætte noget fint op. Mokolli fra Wolof ligger meget umarkeret over i højre side. De når ikke i scenen, men de har ikke den kreativitet, der skal til normalt. Det er sådan et kendetegn på dem. Men det forholdt jeg så Andreas Alm inden kampen, og han sagde, at det var ikke tilfældet med ham her. Han var kreativ nok og havde masser af rutine, selvom han er ung. Xing. Nykøbing er kommet på 3-1 mod FC Roskilde, og dermed går tingene stadig med Hobro og mod Vejle. Men det er også som om, de er i det mode. Ja, det her, det skal bare forsvares hjem. Der er plads at spille i for vejlenserne. Alain Sosa med en god og Vinicius, der sammen skabte en masse fyrværkeri i front. Det kan det også blive. Barbarian kommer til. Nedfald, som ender hos Mikkel N. Pedersen. Og i et frispark. Stærkt af Vinicius. Ja, Mokolli søger området omkring ham. Galong Dua breder det fint ud. Balouar i boldberøring for første gang. Galong Dua i en god position. Det får han ikke noget ud af. Mike Stamgaard går imod ham. Simon Nahl er spilbar frispark. Ja, det er som midtbanemotoren Ungdua. Og Poulsen. Målskytten fra første halvleg. Sjøsjevold. Der var ikke rigtig nogen til at modtage et indlæg. Lige pludselig eksploderede det i et angreb. Vejles problem i sæsonen har jo ikke været manglende mål. En underlig målstilstand i anden halvlejne skadede en stor del af foråret. Han har faktisk en fin målfrekvens i den her sæson. Scorer han inden sæsonen løber ud, så vil det være hans bedste sæson som senior, når vi måler på scoringerne. Den hidtil bedste var også i første division, nemlig 14-15 sæsonen for Viborg. Vejle graver dybt, skal finde de sidste kræfter frem. Så skylder vi selvfølgelig. Mamia. Dejligt indlæg. Ja, det er det. Rask er nødsaget til bare at bokse den væk med alt, hvad han har. Mokolli. Hvis man synes, det var Hobro og resten inden den her runde. Yeah!
Og det er fint. Der bare Loire. Indskiftet Patrick Rasmussen chipper den ind mod Vinicius. Vejle udligner til sidst. Dominik Vinicius. Chancen blev afgørende. Ja. Og skadet. Og altså slutter med 9 markspillere. Hobro har ikke travlt med at satse og lave en Real Madrid. Nej. Og smide det hele frem, for de kan godt bruge pointet. Og vil der være Vejle med en mand nede? Altså, de skal også tænke sig om her. De skal også tænke sig om. Det er et